Hej og velkommen til Odds hvor vi i den her video har fokus på kampen mellem Schweiz og Ecuador. Schweiz er små favoritter rent oddsmæssigt, odds 52 får man på en sejr til dem, mens Ecuador giver 330. Det er en øh, tæt gruppe, vi kommer til at se, og det er bestemt en nøglekamp også. Vi må formode, at Honduras ikke har noget at gøre sig gældende omkring i den her gruppe, mens Schweiz og Ecuador ja, de altså kommer til at ligge og kæmpe om den her anden plads. Frankrig må også sige at være sikret at skulle være en af de hold, der går videre, så det bliver altså en nøglekamp, den her kamp. Det er to hold, der ikke er særlig gode til at stå defensivt, især Ecuador har det svært med at stå defensivt. Ecuador øh, er til gengæld også rigtig gode til at få scoret, men øh, altså ikke et hold, der, der formår at, at holde et hold som Schweiz uden scoringer. Jeg tror, at det bliver et hold, hvor, eller jeg tror, at det bliver en kamp, hvor at vi får begge hold at se på måltavlen. Og det er faktisk en tendens, vi har haft i det her VM, hvor næsten alle hold er kommet på måltavlen. Det er faktisk kun Grækenland og Kamerun, vi ikke har set score endnu. Jeg tror, at begge hold scorer odds 2.05 synes jeg er et ganske velbetalt odds til, til, at begge hold skal få scoret i den her kamp. Det var alt, vi havde i den her kamp. Er vi er tilbage med analysen af Frankrig-Honduras lidt senere.